Jeg troede aldrig nogensinde i mit liv, at jeg skulle have kørekort. Siden jeg kan huske, har jeg altid tænkt, at jeg var en lille smule unormal, når det gælder køretøjer og sådan noget. Dengang mine venner blev 16 år, så skulle de fandme have et knallertkørekort. Dengang mine venner blev 18 år, der tænkte de, at de skulle fandme ud og have nogle, skulle fandme ud og kørekort til bil. Og jeg tænkte sådan, ikke lige nu. Og det skal lige siges, når man kommer fra Holsted, er det fandme mærkeligt, at ikke har kørekort som 18-årig. Jeg er faktisk i tvivl om, om der er nogen i Holsted, som er 18, som ikke har kørekort. Det er lige før. Siden jeg kan huske, har jeg været bange for at dø. Og det lyder lidt hardcore, det ved jeg godt. Selvfølgelig så er der nogle dage, der er værre end andre. Men det er mere tanken om at skulle stille træskoen i en tidlig alder. Det er fandme ikke særlig sjovt. I 2017, der fik jeg diagnosen panikangst, som ligesom omkapsler det her med at være bange for at dø, og bange for at gå i panik, og bange for at være syg, og alle mulige ting. Det er lidt svært at forklare. Jeg har lavet mange videoer omkring angst. Dem kan I tjekke ud, hvis det er. Eller to i hvert fald. Videoen her skal handle om, om kørekortet. Ligesom min vej til at få det her lille plastikkort i hånden. Det her lille lyserøde stykke plastik troede jeg aldrig nogensinde, jeg skulle få i mit liv. Jeg tænker, at jeg laver den her video. Først og fremmest for ligesom at fortælle om mit kørekortsforløb, fordi at jeg det har været lidt en underlig omgang. Altså jeg har skulle tage mig sammen til at starte ud. Og for mange unge mennesker så virker det som det mest naturlige overhovedet, at lige så snart man har mulighed for det, så melder man sig på et kørelærerhold, køreforløb, jeg ved ikke hvad det hedder. Og så giver man bare gas og glæder sig til at få kørekort og så videre og så videre og så videre. Og for mig tog det lige en 2-3 år før jeg tog mig sammen. Først og fremmest fordi jeg er vanvittigt bange for at køre bil. Stadig lidt bange, men det er selvfølgelig noget, man skal, hvad kan man sige, vende sig til med årene. Nå, jeg melder mig på et hold. Jeg møder min kørelærerinde Kate. Pisse sød kørelærer, først og fremmest. Man starter ud med at have nogle teoritimer i et teorilokale. Det var sådan, jeg tog det på sådan et individuelt forløb sammen med en veninde. Så det var faktisk kun os to, der sad til teoriundervisningen. Jeg har aldrig rigtig fået filmet noget fra teorien af, fordi det var sådan lidt, var sgu lidt tørt. Altså, jeg synes faktisk, det var meget spændende at lære meget mere om noget, som man ikke lige var vant til. Men vi sidder der et par gange til teori, og vi er endelig klar til Kravlegården. Den første gang, man får lov til at tænde en bil. Første gang på manøvrebanen, eller Kravlegård, eller hvad fanden man kalder det. Nu skal det ske. Nu skal ud og tænde en fucking bil for første gang. Ja, rygningen kan man justere der på siden. Yes. Det var fandme et stort skridt for menneskeheden, at jeg skulle starte en bil, føler jeg. Yes. Jeg sætter mig ind, drejer nøglen, første gear. Sætter I bilen i første gear? Yes, så slipper du bremsen. Højre fremad. Kigger på forskellen, tænker, næste retning kommer højre. Gas. Sådan er det, jeg har fået gang i herude. Det er ikke lagt, der står endnu. Det kommer nok, bare roligt. Hallo, jeg kører der bare. Hvorfor er det ikke, hun har fortalt mig, det er fucking sjovt at køre bil? Freddy, der er ikke helt. For at komme tilbage op til mig, for at dreje rundt op til mig. Hvor skulle jeg til 8-tallet hen, siger du? Nej, udenom græsset, og det der, det kan du se nu. Så ind imellem teglerne, og rundt midt imellem teglerne. Sådan, lige midt, den forreste. Øj, det lugter brændt. Hold da. En arrangement. Efter Kravlegården er der jo en masse mere teori. Mere teori, mere teori. Det er jo ligesom det. Der er teori, og så er der praktisk, når man skal ud på landevejen og køre. Anden gang var første gang, jeg skulle ud på vejene, og jeg var sindssygt nervøs. Jeg var ved at koge fuldstændig sammen i hovedet, fordi godt nok så var der sådan en lille skilt på taget, hvor der stod skolevogn. Men jeg var simpelthen bange for at køre en eller anden ned, og bare brække nogle knogler på folk. Jo, der drejer jeg godt til. Ej, hvor føles det, som om man gør noget ulovligt lidt nu. Ej, nu bliver det irriterende. Ej, du håber, at det godt nok trækker lidt ind. Ja, se, sink lige farten lidt her, fordi nu bliver det vist rigtig smadret også. Ja, mærkeligt, det skrider lidt her. Ja, det er kæft.
Hvad så med den her proces, du har gennemgået ind i dig selv lidt her omkring det der med kørekort, skulle ikke, altså nogle ting. Ja. Hvordan nu, når du sådan, vi har været lidt mere igennem både teori, og du har været på Kravlegård, og hvordan har du det så med det? Jeg kunne allerede mærke, efter første gang teori, der var det sådan, der var, jeg kunne slappe meget mere af, hvis jeg sad i en bil. Ja. Fordi jeg vidste ligesom, hvordan den hang sammen. Ej, er der forskel på at køre 100 eller 85? Nej, det tror jeg, det er faktisk det, jeg er lidt bekymret for, fordi siden Kravlegården der tænkte, der synes jeg, det var fedt lige at være lidt op i fart og bremse hurtigt og sådan noget. Men det kan nogle gange huske, ikke fart 150. Jeg kan tydeligt huske, at anden gang, jeg skulle køre, der var jeg var ved at fuck helt op i en rundkørsel. Det var sådan, at min kørelærerinde blev nødt til at lige at tage i rattet og lige rette mig op. Nummer 3. Ja. Blinklys. Og fortsætter rundt her. Og ud. Ja, sådan der. Det er sådan en oplevelse, man får, og det er pissehamrende nøjeren. Især når man er bange for det i forvejen og sætter sig ind bag en ret. Vel. Yes, yes. Godt. Super. Var det det? Det var det. Se, det gik sgu da rigtig godt. Hvad? Åh, oh, ja. Nu skal du hvile ud i tog til København, da. Ja. Man kan sige, at man har lært sindssygt meget af det. Især også de der tidspunkter, hvor man fucker op. Så er man sikker på, at man ikke lige gør det igen i hvert fald. Når vi når til tredje og fjerde gang, og det er ligesom, det er lidt det samme det hele. Man skal jo bare, hvad kan man sige, vende sig til at køre rundt på vejene og dreje og sving og stop og lyskryds og rundkørsler og venstresving og hele beduljen. Hvad skete der, jeg slap ikke bremsen? Du slap bremsen, og så slap du koblingen også. Okay. Ja. Vil man sige ikke nogle gange usikker, som kører der? Er det nok kontrolfolder, du har med pedalerne? Ja, jeg vil nok finde mig noget mere usikker, så jeg havde den helt sikkert, helt sikkert. Du slipper det hele i bunden, og drejer rundt. Drejer godt til, så du bliver helt over i en side. Først den ene vej, og så lidt den anden vej til højre nu. Gerne ligesom, hvis det er lidt til højre, bliver for sent nu, fordi nu holder du stille. Sådan, så drejer du alt, hvad du kan til højre, lige inden du stopper. Lidt til venstre nu. Og stop her, og så rammer du kantstenen. Det kunne fandme godt have gået bedre, det der. Mm-hmm. Ja, første gang. Vi skal lave bakke om hjørneøvelse. Stille og roligt. Dreje. Mm-hmm. Skal ikke gå for stærkt. Vi kommer sådan, prøv at prøve at stoppe her, men de her 20 cm, de bliver snart til 2 meter på kantstenen, kan du se det? Se, nu er de to gule streger lige, ja, sådan der. Yes, de skal bare være helt lige, dine forhjul. Så bakker du 10 meter tilbage, slukker blinklyset igen. Vi skal til venstre, så du blinker igen til venstre, fordi du skal dreje mod venstre lidt. Hvorfor skulle jeg slukke den så? Fordi det er to forskellige manøvrer. Men pas nu på, du tror jo mange gange, at den skal sat med has, så den kan trække, ikke? Ej, det tager fandme meget energi lige her i starten, når man så ligger vant til. Ja. Super! Fedt. Godt, værsgo. Et stykke underskrift her, Frederik. Vi når til teoriprøven. Jeg har gennemgået alt teori, og jeg skal nu ind og vise til en eksamen, hvad fanden jeg har lært. Så jeg får sådan et afkrydsningspapir. Der kommer en masse billeder op. Det lyder rimelig basic, men hvis man ikke har fået godt styr på det i forvejen, så er det fandme svært. Jeg har sådan et papir her fra dengang jeg var til teoriprøve, og her der stod, hvilke fejl jeg havde. Og jeg havde to fejl, og det er sådan, at man må have 5 fejl, hvis man skal bestå sin teoriprøve. Det var fandme glad for, at jeg gjorde. Første hook. Jeg troede aldrig, at det kunne lade sig gøre. Og fuck. Jeg var glad og tilfreds lige bagefter. Det var sådan en Og jeg skal bare ud her, eller hvad? Ja, vi kører ud, og så kører vi bare med Ribe. Sidste orientering og drej til. Ja, så drejer du lidt skarpere. Sådan der. Prøv at se, man kan godt komme lidt tættere på kanten herude. Og rundt. Jeg er bange for at hakke den ind i den der. Ja, men ved du, det er kun nu, man rammer med. Hvis det er ved at være gået helt galt, så skal jeg nok tage det. Så bare på. Ja, det siger mange af jer, at jeg er tæt, bange for at komme for tæt på. Men hellere, at vi prøver at komme ud så langt som muligt. Hvad vil den fra venstre? Den vil jeg. Godt, så fortsætter du bare. Trækker helt ud til kanten. Og igen sparer et fejl. Sådan, det er super godt. Prøv at se her, Frederik. Det er sådan, det skal være. Ja. Mm. Jeg starter dagen med at danse salsa jazz. Og du er lige fra med? Okay. Ja, jeg var med rundt. Det var det, der skulle filme. Ja, salsa jazz.
lige væk, men det faktisk lige bremses lidt mere. Super. Og så får rettet bilen op nu. Ja, Frederik. Super godt. Kanon! Ja, ja, ja. Det går sgu bare. Vi skal tage spejl skulder for sidste gang. Nej, til venstre. Hvorfor? Du skal den vej. Nå, ja, det er klart. Blinklys. Og vi er godt herude. Og sidste orientering. Yes. Det er godt nok fart på i dag, synes jeg. Nej, det er lige for hårdt, kan man sige. Ja. Yes. Fordi hvis jeg sidder i den bil der, så vil jeg tænke, når han nu er stoppet, ikke? Det er lige at prøve at lave en trippelsvind. Det skal jeg da. Selvfølgelig da. Bak om hjørnet, næste sidevej til højre. Så bare tage koblingen lidt ned igen. Ja. Du kan også skifte til anden gear hen med den anden. Ja. Orientering igen. Så lige forbi højtalerne og kryds armene. Sådan der, så du ikke låser dig selv. Jeg havde slet ikke lagt mærke til, at du kunne gå med. Så var der rødt lys. Okay, så vi er blevet stået. Vi tager lidt frisk op. Det er lidt sjovt, fordi når man starter med og begynder på kørekortet, så er det ikke lige altid, man tænker, at det ender ud med en køreprøve. Og jeg kunne nærmest ikke sove de sidste 2 dage. Jeg var simpelthen så nervøs. Aldrig har jeg været så nervøs før. Jeg kommer hen, jeg tager toget til Ribe, fordi jeg kunne ikke køre endnu, så jeg tog toget. Jeg bliver sat af. Jeg har lige min sidste køretime sammen med min kørelærerinde. Jeg har ikke filmet den her dag. Jeg var simpelthen så nervøs. Jeg kunne ikke tage mig sammen om noget som helst andet, end at jeg skulle hen til den her lille eksamen. Den køreprøve, det var ikke de længste 30 minutter af mit liv, men det skulle lige før. Og fandme bange for, at jeg ikke lige bestod. Det fede ved at dumpe en køreprøve, det er jo, at selvfølgelig så kan man tage den om igen. Men det kunne selvfølgelig være fedest at bestå den første gang. Jeg er sådan næsten færdig med min køreprøve, og jeg skal lige gennemføre et venstre sving. Og jeg går i fuldstændig panik. Den går bare fuldstændig ned min klap, altså fuldstændig ned. Og jeg trykker på speederen, jeg kommer fremad, og så sagde hun, hvad laver du, Frederik? Så jeg gik i panik. Siger jeg så. Der var jeg fuldstændig sikker på, at jeg ikke bestod min køreprøve. Altså fuldstændig sikker. Vi kommer tilbage, jeg laller lidt rundt tilbage, jeg er sådan lidt ligeglad og bare bakker lort lidt bås. Det skal man køre forlæns ind eller bak. Så jeg drejer nøglen og kigger på hende, siger jeg så. Og så siger hun, det var ikke helt fejlfrit, Frederik, men du består. Jeg tror aldrig, jeg har været så euforisk i hele mit liv. Jeg var fyldt op med glæde. Altså, jeg var så glad, at jeg skulle lige til at fælde en tårer. Og det ved jeg godt, det er sådan lidt mærkeligt at sige. Men det var sådan, det var. Jeg skulle til at græde. Jeg var pisse glad og pisse stolt af mig selv, fordi at jeg havde gennemført det her forløb. Det, jeg havde været bange for i så mange år, havde jeg nu gennemført. Jeg havde brugt måneder på det. Og det var en fucking kamp. Men altså, mine damer og herrer, jeg fik mit kørekort. Jeg fik mit rigtige kørekort også. Det her er det midlertidige. Det er det, man får, når sin, ja. Jeg tror også, der er mange, der tænker, at det ikke er en særlig stor deal at få kørekort. Men for mig er det, og det er det vigtigste. Og jeg vil bare gerne lige fortælle den her historie, fordi at jeg ved, at der er mange andre, der sidder derude med en angst for at køre bil, eller en angst for at flyve, en angst for at sejle, alle mulige forskellige transportmidler eller andet, man er bange for. Og jeg tror, budskabet i den her video er, at man skal gøre de ting, man er bange for. Jeg var pissehamrende bange for at tage kørekort og sætte mig ud i en bil. Men jeg gjorde det sgu alligevel, og selvom det var pissehamrende svært, og det mener jeg, det var. Det var skidesvært, det var sgu ikke nemt at gøre. Så gjorde jeg det alligevel, og jeg er 100% sikker på, at du kan det samme, hvis bare du vil og har lyst. Jeg håber, I nød videoen. Det var i hvert fald en lille snak om mit kørekortsforløb og nogle optagelser fra det virkelige liv. Tak til Kate, fordi jeg fik lov til at filme forløbet, i hvert fald noget af det. Og tak fordi I kigger med. Fandme glad. Kunne du lide videoen, så smid et like. Følg mig på Instagram, Twitter og Facebook. Hold jer opdateret, når der kommer nye videoer. Der kommer en masse i fremtiden. Kan jeg næsten godt garantere for. Nu skal jeg fandme passe på, hvad jeg siger egentlig. Nej, tusind tak fordi I har set med. Vi ses derude. Hej hej.